Kom nu, mand. Stop det der tuderi. Ja, nu. Kom nok. Tag barnet. Kom nu. Tak for langt. Ja, jeg ser det. Nu er vi på tide. Nu er det kun dig og mig. Vi klarede det. Han opdager det aldrig. Ja, jeg er hjemme. Det var da godt nok lang tid om. Hvad lavede du? Ja, det er ikke noget, der er at snakke om. Hvad laver du? Ja, det var aftensmad. Undskyld. Jeg elsker dig. Ikke vær sur. Nej, Alexander. Hvordan har du gået siden sidst? Det går vel fint, tror jeg. Stille og roligt. Der er ikke sket så meget. Har du fået nogle nye venner? Nej, det er meget stille her for tiden. Har du fået talt med din mor og din far? Ja. Hun gav mig det her billede. Værsgo, min dreng. Nå, hvordan gik det til psykolog i dag? Godt. Fik snakket lidt om min far. Hvad talte jeg om? Jeg kendte noget til ham, så fortalte jeg bare, at du gav mig et billede af ham. Ved du egentlig, hvad min far lavede? Han spillede poker. Jeg ved godt, jeg har spurgt mange gange, men hvorfor var det egentlig, han forlod os? Han var pokerspiller, og det var alt, han var. Men jeg vil gerne kende mere til min far. Du skal ikke opsøge ham, for han vil også overhovedet ikke noget godt. Så nu spiser du bare. Hey! Altså, er det din første gang, du spiller poker, eller hvad? Nej, hvad snakker du? Nej, det var fucking dårligt. Er du klar? Ja. Du kan godt trække den ned. Har du? Fuck! Hallo, jeg svær, man. Du er sygt god. Så minder mig lidt om Simoni. Det kendte Simoni. Ja. Hvordan havde din mor det med, at vi talte om din far sidste gang? Hun blev faktisk ret sur over det. Altså, hun var bange for, at jeg ville blive ligesom ham, så jeg har heller ikke fortalt hende, at jeg spiller poker. Hvorfor har du ikke det? Altså, det ved jeg ikke. Jeg gad bare ikke have, hun skulle vide, at jeg gjorde, ligesom han gjorde. Hvorfor vælger du at spille poker? Får det dig til at føle dig Ja, det tættere føler på? mig, ja, det var lige præcis det, jeg tænkte på. Det er det eneste, jeg sådan ved om ham. Hallo? Ja, hvad så? Jeg vil bare sige, at jeg blev inviteret til sådan en pokerturnering af Nordic Bet, og jeg kom til at spille mod Simoni. Ja, det er fedt. Det er mega. Charles? Simon, jeg er klar til at se dig. Tillykke med sejren. Velkommen. Nu. Undskyld. Bro. De er i gang med en turnering, så hvis du vil være sød og vente. Jeg er ligeglad. Charles, hvad laver du? Nu bider du dig ind. Hvad laver du nu her? Line? Er du klar, det er din søn? Har du prøvet at dræbe? Hvad? Alexander? Hvad laver du her? Det er din far. Ja, Kan du ikke genkende ham? Er alting okay? Ja. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke.